Hej, velkommen til episode 2, ikke sæson 2. Stop så. Au, for helvede. Det er sådan lidt... Nå, der er den anden baby lip. Så har jeg den her... og jeg kan lide det. Hvad hedder den her? Pink Punch. Så den hedder. Pink Punch. Og fra deres normale linje. Og det her, det er fra deres Elektro-linje. Og den hedder Pink Shock. Det står sådan lidt mindre. Gør det ikke her? Jo. Det står lidt mindre her, end det gør her. Nå. Men, altså den her. Den er sådan... den dufter også af hindbær. Det gør det lyserød, tror jeg. Sådan. Men det er sådan indpakningen på baby lips. De er så søde. Altså det er sådan virkelig... Jeg kan lide det, hvis jeg den sidste baby lip. Altså, det er den her baby lip, der hedder... Hydrate. Og den er bare sådan... Jeg elsker duften af læbepomade. Jeg tror, den har duftet af lemon eller citron. Men den her, den er i hvert fald... Jeg elsker indpakningerne. Det er sådan baby lip. Oh my Jesus. Au, min ryg. Jeg skal til tandlæge i dag. Det er derfor, jeg ikke er i skole. Men jeg elsker i hvert fald baby lips. De er sådan virkelig, virkelig lækre. Så skal jeg lige sætte dem ned. Så har jeg nogle ting, jeg faktisk købte til forgårs. Der har de 3 ting. Og det første, det er en eyeliner. Og de kostede 5 kroner alt det her. Det er sådan kollektion 2000. Så det kostede en 5. Men så var der også et eller andet Dennis Knudsen, men de kostede så 30 kroner. Men der var det også sådan en mega god stand og sådan noget. Men jeg tænkte bare, hvorfor ikke til ansigtsmaling og sådan noget. Og det er den her eyeliner, tror jeg det er. Jo. Og den er i farven 29 Purple Passion. Tror jeg. Passion eller Passion. Ja, den hedder vist Passion. Og den er sådan... Og nu har jeg jo købt en blyantspidse til den, så til sådan nogle her. Så det er godt. Og hvis... Ja, jeg leder bare lige efter den der blyantspidser. Fordi det er sådan... I have no idea. Where is this? Men den her i hvert fald... Og den er sådan... Altså, jeg vil ikke sige, at den giver så frygtelig meget farve. Den er sådan... Den er fin nok, men alligevel... Ja, fuck that. Så den næste ting, jeg købte, det er den her. Og de kostede 5 kroner. Så jeg vil lige mærke det. Og det er også fra... ja. Og den... Jeg ved ikke, om det er en... Jo, det er en eyeliner. Det er sådan... Den er faktisk ret flot. Det er sådan en sølv en. Det er sådan... Men altså, det er ikke sådan... Jeg bruger ikke eyeliner til eyeliner. For eksempel, jeg laver hjerter på kinderne, hvis jeg skal ansigtsmaling eller sådan. Og den er sådan... Den er mega flot. Jeg lavede et overskæg på mig selv. Jeg var i water. What the fuck. Det er den. Så det er sådan... Ja. Så har jeg den her. Som også er en eyeliner. Jeg synes bare, den var så flot, fordi det er sådan... Hvad farve er det her? Og der er 6 milliliter. Det er sådan... Men altså, man bruger ikke... Jeg bruger i hvert fald ikke eyeliner. Måske. Men jeg har længe ønsket mig eyeliner, der var med pensel. Der var også en makeup for 19 kroner i Elf.
Skriv lige i kommentarerne, hvis I også har Elf i jeres Føtex. Det er sådan lidt, ja. Eller Bilka, eller hvad det nu er. Men jeg faldt bare hurtigt for den her, og den her. Fordi det ligner sådan magnetiske farver, hvis I kan se det sådan. Især den her, fordi det er sådan lidt lysere, og så er det sådan mørke. Men det er i hvert fald den her. Jeg synes, det er rigtig mærkeligt, at det sorte her ikke bliver den farve. Men ja. Og den er bare super flot. Og det er den der. Sådan. Så den næste ting, vi købte, mig og Julie. Hoodie. Wow, frick. Nå, det var den, der faldt ned. Au. Og stadigvæk, det kan godt være, at der kommer mange flere episoder af det her, fordi jeg kan kun optage i 8 minutter, tror jeg der. Ja. Så nu har jeg sådan et lille sæt af Elf. Jeg skal så meget over at have dem. De kostede 20 kroner, og den her, den havde jeg i forvejen. Den fik jeg med mig. Men det her kostede 20 kroner per styk. Så jeg tænkte, hvorfor ikke? Hvorfor ikke, Freja? Men det er sådan, den er virkelig sådan, det er sådan til blushes og sådan noget. Det er sådan, det vil jeg i hvert fald bruge den til, og så nogle gange et eller andet, ikke? Og nogle gange putter jeg ikke puder i hele hovedet, så putter jeg det bare hernede, så det kan jeg også bruge den til. Og den er bare, det er sådan, jeg elsker faktisk virkelig deres børster, fordi det er sådan virkelig seje, fordi der er sådan rød, og så er der brun, og så er der sort oppe i toppen. Så er det sådan. Og så har jeg købt den her. Jeg elsker den. Og den her, den hedder Elf Professional. Jeg ved ikke, om det er på dansk eller powder brush. Så det er nok det sådan noget, ja. Og den her, den hedder Blending Airbrush. Så det er nok en blender. Og det er sådan, den er virkelig, virkelig dejlig. Altså sådan. Og nu er den bare 7 minutter. Og hvis I godt vil have, at jeg skal klippe meget mere i det og sådan noget, så skriv ned i kommentarerne. Fuck, nu kan der ikke være flere i min børste ting. Så det næste, det er den her mascara. Den er sådan virkelig, virkelig sød. Den jeg fik i en julekalender. Den er ikke sød. Og se den kig. Og den er sådan, den er faktisk virkelig, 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 virkelig god. Det er sådan, den ligger så meget naturligt, og alligevel giver den lige en shine. Pep shine ting. Vi ses i sæson. Episode 3. Farvel.